Ja, tak skal du have. Og her har vi lidt remoulade med lidt krydderi. Men det er med viking. Det er viking. kaldet, hvad hedder sådan noget? Sovs. Ikke så mye, da. Hallo. Jeg tror, du ikke brænder af der. Hallo, du skal ikke bestemme, hvor meget remoulade jeg skal have i min. Velbekomme. En pølse med brød. Ja. Det er fredag formiddag, og folk vælter ind til dit julemarked. Det er svært at vurdere, om det er dig eller solen, der stråler mest, Jim. Ja, men tusind tak. Jeg tror nu, det er solen, der får mig til at stråle. Og så er det de rigtig, rigtig mange kærlige og glade mennesker, som kommer her på Ravnsborg. Det er jo tredje år i træk, vi holder det her julemarked her. Og det ser ikke ud som om, at det går ned ad bakke. Det bliver kun en større og større succes. Og selv fredag morgen, så tager folk altså fri fra arbejde. Og jeg hører forældre, der har taget deres børn ud af skolen i dag, fordi nu skulle de ned og se vikingemarkedet. Men det er også en god dag, fordi fredag er den stille dag. Og det er altid den dag, vi ligesom starter op med at sige, godt, nu ved vi, det bliver stille. Og så går det amok i weekenden, men i år der viser det sig altså nok også, at det også går lidt amok her om fredagen. Og i år har du så gjort det, at du har udvidet det til 2 weekender med åbent 3 dage begge weekender. Tror du bare, det spreder besøget lidt ud, eller gør det også, at der kommer endnu flere? Jeg tror, at det gør, at der kommer flere. Jeg tror ikke, vi skal regne med, at det dobler det op. Og det er heller ikke et mål, vi har med, at vi skal have så og så mange igennem overhovedet. Vi skal have så mange glade mennesker igennem som muligt. Og folk, der kommer, skal altid have en god oplevelse. Så vi skal ikke have, at det her det er sort af mennesker. Men det gør selvfølgelig, at der er nogen, der har mulighed for at komme. Hvor de kan sige, godt, så tager vi til Tante Oda i den ene weekend, og så tager vi til Jim i den anden weekend. Og på den måde, så bliver det nemmere for folk at få det til at passe ind. Du har været hen og forsynet dig her på vikingemarkedet på Ravnsborg. Hvad er det, du har skal i gang med der? Jamen, ved du hvad? De er simpelthen så lækre. Det er nogle flæskestegsburger-sandwich-agtige. Og jeg kunne få lige det i, jeg ville have. I sidder her og spiser pølser på vikingemarkedet på Jim Lyngvilds julemarked. Hvad har lukket jer hernede sådan en fredag formiddag? Jamen, det er simpelthen, der kunne vi komme afsted uden ungerne, så vi kunne gøre det stille og roligt. 2 voksne. Og så har vi jo hørt om det, og så synes jeg, det kunne være spændende. Så det er første gang, jeg er her? Ja. Er det så for at komme til julemarkedet, eller er det fordi, det er Jim Lyngvilds julemarked og Ravnsborg og alt det her? For mit vedkommende, der er det helt klart også fordi, det er Jim Lyngvilds julemarked. Jeg er vild med den mand. Så det er noget specielt, at det er de her rammer, og det er ham, der går rundt og snakker med folk? Og... Ja, og så altså de omgivelser, han har skabt hernede, ikke? Helt sikkert. Og noget af det nye, der er på markedet i år, det er jo det her bankospil, som kommer her både lørdag og søndag. Mellem 9 og 10 allerede, ja. Og det bliver ikke kedeligt. Det må man sige. Vi har udviklet vikingebankoen hernede, hvor at det hele handler om at have en fest. Det er banko, som man kender det med numre og alting, men så er der diamantringe og weekendophold og alle mulige fantastiske præmier, som man ikke lige får til hverdag. En halv gris for eksempel til andre bankospil. Og så handler det om at skabe så stor en stemning og en sjov stemning som muligt. Så jeg får kvinderne og mændene, som også er med til at rejse sig op på bordene og smide bluserne. Jeg siger, dem, der først kommer op på bordet og smider og viser brysterne, får en Ravnsborg-kring for eksempel. Og så gør folk det. Altså, så den der stemning af, at man gør noget helt tosset, det er det, der har skabt den store stemning. Og de blev udsolgt i 300 billetter på et døgn for alle 4 arrangementer. Det ser ud som om, du allerede nu har en fest, og du går rundt og hilser på både dem, du kender og dem, du ikke kender. Ja, det skal man jo gøre. Altså, folk kommer jo hernede, fordi de har en anden forhold til mig eller til Ravnsborg. Man kommer jo ikke hernede, hvis man synes, jeg er den største idiot, og det er der ved guderne mange, der synes. Men dem, der kommer her, de har jo en eller anden glæde ved det, jeg står for. Så det er jo en dejlig følelse, at alle kommer og skal have et kram eller et smil, og min kæber er også fuldstændig stive, når vi når til kl. 16. Så kan jeg ikke lave flere selfies og smile mere.